degraderede borgere. De er der. Men det er ikke noget, vi hører om, det er ikke noget, vi laver dokumentarfilm over, eller skriver dybde psykologiske romaner, og lad os prøve at forstå sådan, at det er bare almindelige mennesker, og de er sådan er nogle almindelige mennesker. Og på en måde kan man sige, at det er også i en vis grad okay for dem, hvis at de går igennem livet og forbedrer sig og kommer over det, så er det sådan set ikke nogen, der har de helt store problemer med det. Men hvis de bliver hængende, de ikke forbedrer sig, så er det, at vi hører om det vers her. Altså hvad der bliver beskrevet det her vers. En sutra, som selv som 70-årig stadigvæk altså går rundt med cigaretten hængende ud af munden og tuborg og ikke leve for andet. Jeg ved ikke, hvad det gør i morgen. Altså ekstra blad og så kigge på alle de nøgne kvinder. Hvis de stadigvæk er på det niveau der, de ikke har forbedret deres karakter, deres natur, så er der brug for andre og lidt skrappere midler end bare sådan normalt gå igennem et normalt forløb, hvor man forbedrer sig. Og det er det helvede, det handler om. Helvede, det handler om, at hvis man ikke, hvis man ikke vil høre, altså, så må man føle. Siger man det på norsk? Ja, det må man sige. Hvis man ikke vil høre, må man føle. Har man noget andet på norsk? Ja, det er meget meget. Hvad kan man sige på engelsk? You gotta be dumb, you gotta be tough. Så den er ikke helt god, men... Nej. Men den er lidt samme kategori. Ja. Men dem, der kan lære bare ved at høre, også ved at erfare sig lidt frem og så forbedre sig. Men dem, som ikke kan lære noget af det, de får lov til at føle. De får lov til at føle, hvad der foregår i helvede. Helvede er ikke bare sådan en kristne, som er ond og bare vil hævne sig. Kristne har ingen had mod nogen. Og kristne har sådan set på en måde ikke problemer med, at vi har... Jo, han har problemer med, at vi lider under, fordi vi har forladt ham, og fordi vi engagerer til syndige aktiviteter. Men altså, på en måde så er kristne, hvis det er det, så det er i orden. Det er ikke sådan, han misunder os på nogen måde vores nydelser og sådan lignende ting. Han tænker, hvorfor er det dem og ikke mig? Eller hvorfor tænker han tænker, at de vil ikke tilbede mig og dyrke mig og så videre. Og så tænker Kristus, det er for dårligt, at han bliver vred over det. Det er ikke det, han bliver vred over. Han ved bare, det er vi har brug for at tilbede og tjene kristne, ikke fordi kristne har brug for os. For vores skyld, så giver han også helvedesagtige reaktioner, når vi afviger fra det civiliserede liv, og selvfølgelig også hengivet til, men når vi afviger fra det civiliserede liv, så bliver vi kraftigt straffet. For at lære os at på en måde give os nogle dybe aftryk i vores sind, som ligger så dybt, så at der er en chance for, at når vi i et senere liv igen står i de situationer, så er der et eller andet der inde i os, der virkelig strider imod, selvom vi har lyst til det, det strider imod, fordi at smerten var så dyb. Så den var sådan en måde at ligesom behandle dyr. Det er sådan den måde dyr forstår tingene på. Dyr, hvis de ikke forstår en ting, så nogle dyr kan man godt blot med venlighed og kærlighed og så videre. Men nogle dyr kan man ikke. Og samtidig kan man ikke med dyrene. Så er det kun én ting, og det er en trussel og et slag eller to. Så forstår det. Så mange af os, vi er på det niveau der, vi er nødt til at få et par smæk for at forstå.
så næste gang vi så kommer i en situation, så gør vi det ikke. Fordi at skrækken for at gøre det, den ligger så dybt og er større end lysten om at gøre det. Og for eksempel ser her for eksempel et par vers tidligere, hvad er straffen for utilladt sex? Det er et helvedesagtigt liv at få lov til at omfavne en glående form af det modsatte køn. Jeg taler om at blive brændemærket. De gør Vaishnava for øvrigt i tidligere generationer. Hvilket ved det er altså nogle var meget moderne folk, de har tatoveringer af, jeg tror nogle hengivne har, der er tilak, som en person, der mener, det er bizarre, det har aldrig været, det er ikke vores sampradaya. Men Vaishnava fik før i tiden faktisk, var det tilak, og var deres navn brændemærket ind i stedet for kroppen. Man brændemærker køer og okser og kvæg nogle steder. Og så folk har faktisk sejre før til at blive mere udholdende, men det har vi heldigvis ikke. Indført Prabhu ikke som en del af en messiansk ritual. Bare sådan pænt tillagt, men det når det går ud og følge på. Men så jeg kunne slet ikke få mig til at... Hvis det var krav for at blive messian, så tror jeg kunne blive messian. Jeg tror, jeg kan overvinde det. Det er frygt for at blive brændt. Men her, vi hører i helvede, der får man sådan en brændemærke, at man bliver sådan brændt med, man får en form af det modsatte køn, og en glående form, og den er sådan brændemærket i en så at man får virkelig skal man sige, næste gang man står i et liv, og igen har lyst til sexliv på sådan en lignende, så er det landet inde i en, som bare en virkelig stridt mod ubevidst sandsynligvis. Men det er en slags samskarer, hedder det. Samskarer betyder dybe indtryk. Det er moderne udtryk. Det moderne ord for samskarer er vel traumer, når vi taler om det som en negativ ting. Samskarer er også er ikke kun, altså vi bruger det også med, i forbindelse med ritualer, altså for eksempel bryllupper, er der en samskala, eller også initieringsceremoni er en samskala, hvor der er et stort ritual og en ceremoni og en masse ting omkring. Så når man tager løftet, om det er initieringsløftet, ægteskabsløftet, så er det noget, som, hvor det bliver givet på alle sanserne samtidigt, og så man bliver gjort et dybt indtryk, samskarer i sindet, så man forstår, hvor alvorlige ting det er, man har forpligtet sig til. Og det er en god ting. Det er ikke et traume, men vi har også samskarer, det betyder også dybe indtryk, uhyggelige indtryk, man har for tidligere. Og det er jo det, man så kan sige traumer på moderne sprog, men det er også, hvad samskarer er. Og Krishna arrangerer, at vi får sådan et traumer i helvede, så at vi senere hen, i senere liv, forhåbentlig har lært noget, eller forhåbentlig at vi brændemærker så voldsomt, så vi kan lade være med at engagere os i disse syndige aktiviteter. Det er det egentlige formål. Lidelse er ikke bare en anden form for Krishnas barmhjertighed. Men mindre der er en form for lidelse faktisk. Prabhu skriver det i Beyond Birth and Death, at uden lidelse, så er det faktisk ikke noget incitament til at blive Krishna-bevidste. Et vist element af lidelse er faktisk nødvendigt. Også det skrives, vi har sagt. Prabhu skriver det samme i 13. kapitel i Bhagavad Gita, 8-12, kommer i forklaringen der, at hvis man ikke er bevidst om den materielle verdens lidelserne fra fødsel og død, alderdom og sygdom, hvis man ikke helt er bevidst om dem, så har man intet incitament til at gøre åndelige fremskridt. Fordi hvis man ikke tænker over lidelser, så tror man, at vi har det godt. Vi har det dejligt her i Danmark, og vi har det godt. Så hvorfor der er sådan set ingen grund til at gøre noget, hvis situationen er fint, som det er.
derfor så er vi nødt til at være, hele tiden minde os om, nej, situationen er ikke fin, fordi den er midlertidig. Det er alderdom, sygdom og død og fødsel igen, og vi ved ikke, hvor næste fødsel bliver. Og den måde, som er en strøm, som vi går på her i moderne verden, det er sådan set, altså vi tror, vi har gjort store fremskridt i moderne samfund. Livet er blevet bedre, men det er sådan set blot hastigheden er blevet skruet op på vejen til helvede. Det er sådan set, det går hurtigt at komme til helvede, end det har gjort tidligere igennem alle de her moderne materielle fremskridt, og ikke ret meget andet. Men altså, så det man er nødt til at have for øje, vores situation er midlertidig, og vores situation er grundlæggende lidelsesfyldt. Og når man forstår den virkelige konsekvens af det, der er det, at så kan man gøre fremskridt med beslutsomhed. Fordi hvem vil være i helvede? Hvem vil være i helvede? Men samtidig er vi også i helvede, men hvis vi er intelligente, hvem vil være i en helvedesagtig situation? Men illusionen, Majas illusion, er så stærk, så hun dækker sig over sig selv, når vi er i en helvedesagtig situation, tænker vi, det er ikke så slemt endda. Og man tænker egentlig er meget tilfreds her. Så det er mærkeligt, hvordan Maja kan virke på den måde. Hun tror, man er tilfreds, men faktisk man lider konstant. Og det er slet ikke nogen, man tænker alligevel, det er egentlig meget tilfreds. Den måde dækker Maja over, hun trækker en ned, og så dækker hun en over, så man bliver tilfreds i en helvedesagtig situation. Meget vigtigt, at man ikke falder ned på den måde, der Maja trækker en over. Så mange af os, vi har den situation, der vi, før vi kom til hengiven tjeneste, at vi fik en snert af helvede. Vi oplevede en intens lidelse, og jeg tror mange af os, vi fik lidt mere, end folk generelt har for fornemmelse. Så at altså kristne kom med sit tilbud om hengiven tjeneste, var vi så åbne over for det. Fordi at vi bare ud af det her helvede, og vi kan virkelig, eller også bare vi kan forstå, når at Prabhupada skriver i starten med at skrive den her verden fuld af lidelse, så kan vi i den grad forstå, ja, her er det Prabhupada ret, her er det endelig en, der siger sandheden. Men de fleste folk, som har dækket over sådan lignende, de vil ikke rigtig hæfte sig ved det. De vil bare tænke, at det er nok nogen lider, ikke? Og måske er han bare negativ Prabhupada. Så man vil bare, ja, det er rigtig nok, men hvad betydning har det? Det er sådan også ja, det er lidelse til den her verden. Og så, men hvad betydning det? Nu skal vi snakke om en vigtig ting i stedet for. Men fordi vi fik det, nok lidt mere, de fleste også de gange, så kunne vi kunne forstå, det er jo rigtigt, det der står her. Den her verden er bare fyldt med lidelse fra først til sidst. Men faren er så, når vi så har engageret i hengiven tjeneste i en periode, og vi faktisk bliver sådan rimelig lykkelige og tilfredse i vores hengivne liv, så glemmer vi på et tidspunkt, hvor meget lidelse er forbundet med materielt liv. Og altså både vores eget personlige materielle liv, og også bare sådan generelt, og vi begynder at tænke, at det er nok ikke så galt en dag, og ja, også, de har det heller ikke så dårligt, faktisk glade ud og lykkelige, og vi går der ned ad gaden, og hammer hende, og de unge, og vi spiser en is, og de var lidt glade. Så, ja. Altså det er vigtigt, at vi ikke glemmer, altså forstår, hvad situationen virkelig er. Det gør vi ved hele tiden at læse Shinobaren, læse Prabhupads bøger, blive mindet om det. Så også ved at sparke os selv. Ikke bare sådan, altså når vi hele tiden falder hen, og om det er godt nok. Vi må samtidig bare hive os selv op ved hårdt, hvis det går at gøre, og sige, nej, vågne op. Sidst, vi skal vågne op. Det er ikke en Majas drøm, som hun trækker lidt for øjnene, og så får hun til at tro, at alting er godt.
specielt når vi har sådan en fornemmelse af, at tingene er godt, så er det ekstra vågne, fordi så er det sandsynligvis lige før mig, at hun giver en ordentlig smæk. Og det er som regel, som jeg skal gøre det der. Først luller os i søvn, og så giver hun, når en trækker tæppet væk under os. Så vil vi forberede på, at det kan ske når som helst. En hengiven, som forstår, hvor livsfyldt den her verden er, har hele tiden incitament til at gøre videre fremskridt i hengiven tjeneste, Krishnas tjeneste. Man bliver meget beslutsom af det, fordi man forstår, hvor forfærdelig verden der vi lever i. Så det er en god ting at være opmærksom på det. Jeg skal bare holde her. Ja, du sagde, at det ikke er alle år til helvede, at det er kun, hvis man er uciviliseret. Jeg tænker ligesom, er der nogen her i Danmark, som er civiliseret? Altså, i større eller mindre grad. Altså, der er mange folk, der for eksempel lever trofast i ægteskaber. Men de spiser jo kød. Ja, det er uciviliseret, men de har civiliserede elementer. Der er civiliserede elementer i deres liv. Ja. Ja, men altså det var egentlig var også for, nej, det har vi ikke i vores kultur. Vi lever i en Maletja-del af verden, og tiden er en Maletja-tid. Selv Maletja kan godt fremstille os. Hvis at der er fremskridt og spore, kommer ikke til helvede. Og mange folk går ikke. Der er slet ingen fremskridt overhovedet. De degraderer sig selv. Der kan godt være man er syndig. Altså det er meget komplekst, ikke? Altså der er på den ene side ren karmalov, og kødspisning og dyreliv som straf og slagtning og så videre, som også er en form for helvedesagtigt liv. Og mange gange så er helvedet forberedt som dyreliv i øvrigt også. Vi ved godt det der, for eksempel hvis man skal være svin i sit næste liv, der er en træning i helvede. Har I hørt det? Det er sådan lidt skræmmende. Man bliver trænet til at spise afføring. Der er en træning der. Det er det helvede, hvor man er simpelthen bare, man er så sulten. Men der er ikke noget at spise. Der går bare afføring. Bare det bliver placeret foran en. Det er det eneste. Undskyld. Og man kan ikke. Man skal intet have sådan lignende, ikke? Men man er så sulten. Og så der kommer altså på et tidspunkt, hvor man bare ikke kan. Man er nødt til at have noget at spise, og så begynder man. Og det er sådan en stor væmmelse, men altså man er nødt til at spise. Og så går tiden jo. Den dag, når klart svinekroppen kommer, hvor man begynder at sige, at den afføring smager bedre, den afføring der. Så er det man klar til. Nu er man klar til at være en svinekrop. Og det er sådan en helvede træning til dyreliv også. Det er griner. Det er ikke sjovt, det her faktisk. Det var fordi det der står en sutra, ikke? Men i dag... Ja, det var det med situationen her. Det er kompliceret. Altså på en måde er det karmalov og øje for øje, tand for tand, man slår dyr, at man bliver født som dyr sin næste liv. Men der er også naturens kvaliteter. De der dør uden kvalitet, de fødes i dyr. De fødes i helvedesagtige omstændigheder, de fødes i dyreliv. I lidenskabskvalitet, der fødes man blandt mennesker. Så dør man i lidenskabskvalitet, så er man egentlig kommet fra menneskeliv til menneskeliv. Godhedskvalitet fører op til de høje planeter, hvis vi er sjældenhed i vores del af verden. Man kan finde nogle sjældne godhedspladser, altså en ud af tusinder og tusinder, måske nogen, som har sådan en eller anden form for godhed.
det er meget komplekst, og nu for os, altså jeg kan ikke svare 100% på det her spørgsmål. Men videnskabens kvalitet, det er jo ligesom, hvis man skal blive menneskekendt, så skal man jo bygge en vis form for civiliseret liv. Ja, men videnskaben er også civiliseret. Ja, men det er de jo ikke i dag. Nej, men igen, det er jo blandet. Ingen kvalitet med rene. Nogen er på en måde meget, altså videnskabelig, men altså vedisk videnskab, det er sådan en af, det er Valasram og civiliseret liv og religiøst liv og offerhandlinger, dharma, men alt sammen for at nyde frugter af sin handling. Og det er der også her, hvis folk er pæne, ordentlige, civiliserede mennesker inden for rammerne, det vi kalder civiliseret her, ikke? Ordentlige, ærlige og pligtopfyldende og så videre. Det er alt sammen noget, som på en måde tæller på plussiden slags, inden for den materielle felt. Jeg har bare et spørgsmål, fordi altså selv hvis man har et ønske om at forbedre sig, men man havner i dårlige associationer, man bliver faktisk degraderet. Ja. Men ønsket om at gøre et fremskridt, og ligesom være en god person og sådan noget, det er der. Men du så, hvad skal man sige, altså forlader din krop, ikke? Altså på en eller anden måde. Hvis ønsket er stærkt, altså ønsket er der, men det er ikke stærkt nok. Det vil sige, der er også andre ønsker. Fordi hvis det er jo virkelig, altså hvis det er 100% ønske, så falder det ikke dårligt selskab. Så vil man kan, alle har virkelighed. Med 100% ønske har man utrolig beslutsomhed. Og der er ingen, der tvinger en noget til, eller et dårligt selskab. Hvem tvinger en til at være et dårligt selskab? Det er bare for land. Så ja, altså det beskrives faktisk i, det var også her i 5. kanto, ikke? Fra nydelsens skov, vi hørte om fra på et tidspunkt. Vi har også hørt om nydelsens skov, ikke? Hvor nogen, når de er derude i nydelsens skov og indviklet, så kommer de også samtidig til Vaishnava og får gode instruktioner, men fordi deres beslutning er stærkt, så falder de væk igen. Men man hopper nærmest som aber fra det ene træk til det andet træk. Så når man er i den situation, så jo, man får noget gavn af, at man har noget oprigtighed, og man forsøger at gøre sit liv fuldkommen, men man får også reaktioner for, at man ikke er særlig videre seriøs, man har nogle ting, som er meget, meget stærkere i en. Det er ligesom en blandet ting. Men selvfølgelig, hvis man først har startet på vejen, så vil man i sidste ende komme og blive noget hengivet. Men det kræver, at ønsket det virkelig bliver forstærket og koncentreret, og bliver det i sidste ende bare det eneste ønske, man har. Hvis man har andre ønsker, så er man ikke oprigtigt. Det er definitionen på oprigtigt. Det er det dominerende ønske i hvert fald. Man kan godt have andre ønsker, men det er i hvert fald et dominerende ønske. Og hvis man kommer ved en skillevej, hvor det er enten Krishna, hengiven tjeneste, eller det falder Maya, så en oprigtig person vil altid vælge Krishna. Men hvis man ikke er på en måde så seriøs, så oprigtig, så vil man sige, at den her form for materiel nydelse, den kan jeg ikke sige nej til. Og så siger man nej til Krishna. Og så langt tid man er det, så vil man præcis hvad der vil ske med en, er helt svært at sige. Altså, så er det kun dem, som er virkelig ekstremt syndige, som går til helvede. Men Krishna kan måske også godt med en aspirerende Vaishnava lige få sæt til at give ham et ordentligt smæk. Det kan man se en slags helvede, og sådan en kort og sådan. Det er ikke under karma-loven, altså det er Krishnas direkte personlige barmhjertighed, som i nogle tilfælde godt kan være endnu over en karma-lov. Det vil have hjælp til at hengive. Det er egentlig jo et svar. Okay. Ja. Jeg tænker på, hvordan det der Agyata Sukriti kan modvirke helvede. Som for eksempel render rundt og distribuerer kuglegård. Ja. Om dem, der så spiser kuglegård, hvis de så sådan bagefter
spiser rigtig, rigtig meget kød, og de gambler, og de hummer, og de intoxikerer sig. Gør alle de ting, man ikke skal. Ja. Er de garanteret en menneskefødsel? Nej, de er garanteret, at de får mulighed for at spise på sammen igen. Det vil sige, at spise på sammen igen betyder at komme i kontakt med hengivne igen. Og deres åndeliv er startet. De vil komme, i sidste ende vil de blive hengivne, men ikke blot ved at Agyasa Sukriti alene er ikke nok. Men det er den årsagsløse barmhjertighed, som sætter en i stand til at være sammen med, komme i kontakt med hengivne, hvor man får mulighed for at benytte sig af det hengivne selskab. Og ja. Du sa at din snakker om ashram. Ja. Jeg tenker på at ashram, det er veldig sånn knyttet til livssyklusen. Skal man også forstå på en måte det at det ikke er noe død i den åndelige verden, sånn at altså man identifiserer seg ikke med kroppen og spekulerer bare sånn. Det er man evigt i en ashram. Yashoda og Nanda Maharaj er evige grihastaer og forældre til Krishna. Det er deres raser. Og andre ældre personer har den evige raser til Krishna. Og Madhu Mangala er en evighed, en dreng, der er en brahmana. Og, altså, så det er evige position, det er sjælens svarup, men det kan også kategoriseres inden for Varnashram. Og Varnashram, vi ser her, er en refleksion af Varnashram i den åndelige verden. Og det er så også en anden ting. Faktisk, hvis vi ikke lærer at praktisere Varnashram, kan vi ikke komme til den åndelige verden, fordi vi slet ikke hører hjemme. Det er ligesom, man kommer til et sted, så er man nødt til at lære, hvad skikken og traditionerne og så videre, hvordan det foregår på det sted, og man er nødt til at falde ind, ellers så vil man ikke kunne være. Så vi er nødt til at praktisere Varnashram for at komme til Krishnas verden, hvis vi vil falde helt udenfor. Så det er ikke en midlertidig ting. Jeg tror, Bjarke har noget først. Ja. Vi taler om Kishati og Brahmana og Sudra, men det er ikke et bestemt arbejde, man har. Jo, det er altså arbejdet falder ind i fire kategorier, fire hovedkategorier, og der er masser af underkategorier inden for dem alle sammen. Men Brahmanas arbejde er kendetegnet af, at de arbejder med viden, og de er Sama, Dhammas, Tapasya, Chamkshantyam, Arjam, Evacha. De er fredfyldte, selvbeherskede, asketiske, renlige, ærlige, har viden, har visdom og er religiøse. Det er Brahmana. Og Kshatriya, det er, hvordan går det? Statsmænd og kriger. Ja, men egentlig, det er det blandt andet, ja. Men Kshatriya er beskyttere. Altså, Brahmana er dem, der arbejder med viden. Kshatriya er dem, der beskytter. De er også helte mod fængslerne. Ja? Helte mod fængslerne. Ja, men altså den overordnede kvalitet, de beskytter. Og i beskyttelsen, der leder de, og de er meget praktiske. Man står selvfølgelig i alle mulige praktiske situationer med alle mulige konkrete problemer, og vi er nødt til at løse de her problemer, og der er det kendetegnet kshatriyerne. De er ikke rådvilde. Andre, som ikke har en kshatriya-natur eller en ledernatur, de vil bare blive forvirret og sige,